Hej og velkommen til det nye Assesk, hvor vi i den her video præsenterer, hvordan man sætter et nyt projekt op, og hvordan man generelt bruger den nye version af Assesk. Når man åbner Assesk, bliver man mødt af det her Project Dashboard, eller projektoversigt, og øverst i højre hjørne har vi vores knap Nyt projekt, den orange her. Vi klikker på knappen, og så har man et projektnavn. Vi har et fiktivt projekt, vi bruger i dag, som hedder Paletta. Og det kan være fabrikanten Automation AS. Og der er tale om en robotcelle. Her har man muligheden for at vælge det generelle type maskine, man arbejder med. Eller så kan man trykke andet / generelt hernede i hjørnet, hvis det er noget særligt specifikt, man arbejder med. Nu ligger projektet her i oversigten, og vi vælger, at vi vil arbejde med den. I starten her kan man vælge forventet dato for at bringe i omsætning, altså hvornår de skal placeres på det europæiske marked. Der er en særlig grund til det lige nu, og det er, at maskinforordningen træder i kraft den 20. januar 2027, og inden det er det stadig maskindirektivet, der er gældende. Så hvis man vælger en dato, der ligger før, for eksempel den 30. september 2026, så bliver den ændret til maskindirektivet herovre i listen. Og gældende retsakt her står også som maskindirektivet. Der vil også være referencer i rapporten til VSSK'erne, de væsentlige sikkerheds- og sundhedskrav, hvor det ligesom er opdateret til at passe til maskindirektivet. Vi vælger en dato, der hedder den 24. februar næste år, 2027, hvor den gældende retsakt bliver maskinforordningen. Når det så er gjort, så skal vi give programmet en beskrivelse. Her står for eksempel beskriv maskintype, kapacitet, væsentlige funktioner og driftsmæssig sammenhæng. Det er vigtigt at få givet programmet så meget information, som man overhovedet har mulighed for, da den bruger den her information til at køre de her AI-kald i systemet. Jeg har snydt lidt og har en beskrivelse klar, som så bliver sat ind her. Og nederst her, så er der et dokumenttitel, kalder vi risikovurdering Paletta. I bunden er der dokumentstyring, udarbejdet af, kontrolleret af og godkendt af. Så det kan for eksempel være, hvis man arbejder i en virksomhed, hvor at der er en safety engineer, der laver en risikovurdering i programmet, så vil man gerne have, at manageren kontrollerer det. Det kan være Jens Jensen. Han skal lige kontrollere arbejdet. Og i sidste ende, så kan det være godkendt af for eksempel direktøren Lars Larsen. Og grunden til, at det kan give rigtig god mening at få godkendt det af for eksempel direktøren, det er, at direktøren ofte er den, der underskriver overensstemmelseserklæringen. Så ved at vedkommende også lige får læst risikovurderingen, så sikrer man, at han forstår risikoen i også at sætte underskriften. Når man så har sat de her mennesker på, så kan man også invitere dem, for eksempel med samarbejds-ID eller e-mail, hvor man kan sende en e-mail og invitere dem ind til at tjekke rapporten igennem i systemet. Når vi så har gjort det, så kan vi trykke på foreslå rammer her, de regulatoriske rammer for projektet. Vi prøver at trykke, og man kan se oppe i toppen her, at den skriver, hvad den ligesom arbejder med, genkalder EU's regulatoriske rammer, matcher relevante rammer, og så kommer den med forslaget her. Den skriver maskinforordningen, lavspændingsdirektivet og EMC-direktivet. Og den skriver selvfølgelig også, hvorfor den anbefaler de her. Det er selvfølgelig vigtigt, at man kigger det igennem og sikrer, at alt det, der er relevant, også kommer med.
Hvis for eksempel robotcellen i det her tilfælde var opkoblet til internettet, som den jo meget muligvis kunne være, så er Cyber Resilience Act nok også højst sandsynligt relevant at kigge på. Men lige nu der forholder vi os til de her 3. Næste step, som vi kan se heroppe i toppen, så har vi projektopsætning, CE-grundlag, struktur, farekilder, risikoskøn, risikonedsættelse, kontrollere fremgang og rapport til sidst. Så det er ligesom workflowet igennem softwaren. Næste step her, det er CE-grundlaget, hvor vi ligesom skal have styr på brugsbegrænsninger, pladsmæssige begrænsninger, tidsbegrænsninger og andre begrænsninger. Jeg har igen snydt en lille smule og sætter dem bare lige ind her ganske hurtigt. Og så vil jeg lige vise på en af dem her, at når man ligesom har skrevet en lille tekst til den for eksempel tilsigtede anvendelse, beregnet anvendelse her, automatisk paletering af lukkede formstabile papkasser på 5-30 kg på Europaller i et indendørs industrimiljø. Så kan man trykke på det lille lyn her, som er vores AI-knap, omskrive beregnet anvendelse med AI. Vi prøver at trykke på den. Så kan man se, at feltet ligesom bliver arbejdet med, og så kommer der en foreslået omskrivning. Maskinen er beregnet til automatisk paletering, osv. Bla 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 bla. Og det vigtige det er, at man får den her. Hvorfor denne omskrivning? Jeg har omskrevet teksten til ISO 12100 terminologi med fokus på den beregnede anvendelse, de relevante materialer, driftsformen og operatørprofilen, som krævet i punkt 532. Så man får ligesom en god begrundelse af, hvorfor den skriver, som den gør her, og så har du muligheden for at acceptere eller afvise forslaget. Vi accepterer. Det kan man så gøre i alle felterne. Nu nøjes vi lige med at gøre det i den ene i eksemplet her. Vi vil gå videre til strukturen. Her er det så livsfaser, fareområder og opgaver, man slår fast. Du har selvfølgelig også i de foregående eksempler muligheden for at gøre tingene manuelt. Det kan du selvfølgelig også gøre her, tilføje livsfase, hvor du skriver for eksempel drift. Hvad sker der? Hvem er involveret? Og hvad udsætter dem for fare? Der står her tilføj et af gangen. Formularen forbliver åben. Men man har selvfølgelig også muligheden for at bruge AI til at foreslå den her struktur. Så vi trykker på knappen. Her får du så mulighed for at give et prompt, hvis der er noget særligt, den skal fokusere på. Ellers så kan du sætte den til at arbejde med faser, udelukkende, områder, opgaver, eller tage dem alle sammen på en gang. Vi tager alle sammen på en gang. Så får du livsfaser, fareområder og opgaver på et klik lige nu. Og som man kan se hernede, så står den og arbejder og fortæller lidt om, hvad det er, den har med at gøre. Og om et øjeblik, så vil den komme med en liste. Så kan man se her, nu begynder listen at være der. Den arbejder stadigvæk videre, så inden man ligesom begynder at tage tingene over, vil det være at foretrække eller anbefale fra vores side, at man ligesom lader den køre færdig. Den kan finde på at lave noget dobbelt, hvor den så retter det til i løbet af færdiggørelsen her. Så derfor så vil jeg anbefale, at man lige lader den køre færdig, inden man trækker en masse over. Foreslåede livsfaser 12 styk. Træk dem over i elementruden, klik indlæs eller indlæs alle. Du har her muligheden for at drag og drop eller indlæs her. Det er det samme. Der er transport, opbevaring, mekanisk installation, der er idriftsættelse, indstilling, undervisning og programmering, og der er manuel indgriben som eksempler. Og jeg synes, at de alle sammen virker meget relevante, så vi trykker indlæs alle. Så ligger de i listen herover som de nuværende livsfaser. Så kan man gå ind under fareområder, hazard zones på engelsk. Og her er der følgende forslag. Den har lavet de her hovedområder og så de her generelle områder. Her kan vi igen trykke indlæs alle, og så placerer den dem i de her hovedområder. Så vi har
indløbsbane og overgangssektion, hvor der ligger indløbspunkt ved banens munding, overgangssektion mellem bane og paletteringsfelt, og nedstrøms aflastnings- og rettezone. Og det gør den for dem alle sammen. Vi synes det ser fornuftigt ud, så går vi videre til opgaver her, hvor at det er de opgaver, man ligesom har, når man arbejder med maskinen eller robotcellen i det her tilfælde. Her kan det for eksempel være at modtage kasser på indløbsbane, skifte pallemønster, genopfylde pallemagasin, overvåge palletransportør, kontrollere sikkerhedshegn, udføre energiisolering, loto. Og der siger vi igen, det ser rigtig fornuftigt ud, vi tager dem alle sammen med over. Du har jo selvfølgelig muligheden for, når de er kommet i den nuværende liste her, at slette dem igen, og så ryger de helt ud. Du kan jo selvfølgelig køre AI-kaldet igen, for at få tingene tilbage. Den har også den her fortælling om, hvorfor den har gjort, som den har gjort. Jeg har valgt en finere opdeling af ISO 12100's basisfaser, fordi Palette er en automatiseret robotpaleteringscelle med adskilte aktiviteter, osv. Så man hele tiden har forståelse for, hvorfor AI'en gør, som den gør, så den ikke bare giver dig en liste, men du faktisk har en begrundelse for det. Det gør den altid. Næste trin, farekilder. Her handler det for eksempel om identificering af farekilder. Igen har du mulighed for at gøre det manuelt. Du kan tilføje her og gøre det, som man måske vil gøre det i eksempelvis et Excel-ark. Eller man kan køre AI'en igen. Og det prøver vi selvfølgelig at gøre. Du får muligheden for at definere, om det skal være hele maskinen, kun udækkede elementer. Og her står for eksempel områder, livsfaser og opgaver, der endnu ikke har en farekilde. Eller man kan vælge elementer. Og du kan igen give den en prompt, hvis der er noget særligt, den skal have fokus på. Vi vælger hele maskinen. Nu kan I så se, at AI'en begynder at arbejde, ligesom vi har set på de andre ting. Henter relevante standarder og direktiver og gennemgår strukturen for farekilder. Og de begynder lige så stille at poppe op her. I kan se foreslåede farekilder 5 styks, 7 styks. De begynder at vokse. Og den kører dem ligesom færdig, ligesom vi har set før, hvor at den udvider listen stille og roligt. Igen kan det være en fordel at vente til den er færdig, fordi så vil det muligvis blive reduceret en lille smule igen, fordi der vil være nogle dubletter, den ligesom får lagt sammen og fjerner. Så lige straks så vil den være færdig med at komme med de her foreslåede farekilder. Typisk for den her type robotcelle, så snakker vi måske 40-50 farekilder, men det er selvfølgelig meget afhængigt af, hvor grundig man har været i maskinbeskrivelsen, fordi jo bedre man har beskrevet i maskinbeskrivelsen og de andre beskrivelser igennem, jo flere farekilder vil den også komme med som eksempler. Det er selvfølgelig vigtigt, at man hele tiden forholder sig kritisk til det, den kommer med, og sikrer, at det er realistisk og relevant for den maskine, man arbejder med. Her er et eksempel, den øverste, det er tab af emne med hybridgriberens afsætningspunkt. Og der står noget her om automatisk drift. Robotten frigiver kassen ved hybridgriberens afsætningspunkt, mens operatøren befinder sig i eller er tæt ved celleindgangen. Kassen kan falde ned og give klem eller stødskade. Nu skiftede den så lige over til en anden først, men I kan se, at den var jo relativt højt op, men nu fik den reduceret til 32, fordi den nok vurderede, at der var nogle af dem, der lignede hinanden eller lignende. Og så går man listen igennem, man kigger ligesom, hvor det er relevant, og man går ned igennem og finder dem, man synes er gode. Man trykker ja, eller accepterer, hvis man gerne vil have dem med, eller afvise forslag her. Man har også muligheden for at gå hernede i bunden og så trykke acceptere alle, men det er bedre at forholde sig til dem enkeltvis. Det her det er et eksempel, så her tager vi dem med. Acceptere alle, og så ryger de over i listen herover til venstre. Den tager de her 10 af gangen, så vi tager 10 mere, og så står der nok 2 tilbage nu. Så 32, det var det, der stod. De er med. Så ligger de her, og så herfra,
så kan man åbne dem, og man kan læse lidt nærmere. Man kan tilføje et billede, hvis man måske har en 3D-tegningfil, eller i nogle tilfælde også allerede har bygget maskinen, at så kan man sætte billedet på. Der vælger man selvfølgelig bare blandt sine egne billeder og får dem lagt ind. Så kommer de med i rapporten. Man kan selvfølgelig også læse den her begrundelse igen, hvorfor faren er kommet med. Begrundelse: robotten placerer kasser på europaller efter et fastlagt pallemønster, hvilket skaber kontaktzoner omkring pallets kanter osv. Og så er de definerede fareområder, opgaver, VSSK-koder, EOSR, og så hvilke livsfaser det ligesom kan forekomme der. Her har man så også muligheden for at trykke på den her lille knap aktiv eller ej. Og det er egentlig bare, at når man går videre til risikoskøn, så skal man have en aktiv. Og man kan også vælge den fra listen her. Der ligger de også i rækkefølge. Så vi vælger den øverste, klemning med pallemønster og paller i robottens arbejdsradius. Jeg kigger lige, om det var den samme. Det var den samme, det var rigtigt. Den tager vi. Og så kan man selvfølgelig vurdere den selv. Acesk bruger ISO 14121-2 som metoden for risikovurdering. Og så vurderer man ligesom ud fra det her, der står reversibel, irreversibel, alvorlig dødelig osv. Og så har man selvfølgelig muligheden, som alle andre steder, til ligesom at få hjælp med AI. Man har også brugervejledning her, og det er egentlig bare en udpensling og mere eller mindre et cutout fra standarden, så man har fuld forståelse for de scorer, man giver. Vi prøver at bruge AI, vi foretage risikoskøn, og inden længe så vil den komme med en vurdering hernede. Den skriver her, bedømmer risikoparametre osv. Giver lige en kort fortælling af, hvad der foregår. Og så kommer den tilbage med høj risiko. Class 11. Klassen, det er hyppighed, sandsynlighed og mulighed for at undgå lagt sammen. Og så i det her skema med skadens alvor, severity, SAI, så bliver vi placeret nummer 4 og så nummer 11 herudaf. Den skriver også begrundelse for severity 4, begrundelse for frequency eller hyppighed osv. Vi trykker gem risikovurdering, og så har vi muligheden for at gå videre til risikonedsættelse, som i hvert fald i min egen optik også er noget af det rigtig interessante ved Acesk. Det er, at når man så har fået den her farekilde, så kan man faktisk få hjælp til at løse det. Vi tager og trykker på foreslå foranstaltninger her for den fare, som vi ligesom har været ved at kigge på. Man har selvfølgelig også muligheden for at gøre det manuelt hernede, men vi prøver at foreslå foranstaltninger med AI. Den kører og kører. Som jeg siger, man har selvfølgelig mulighed for at trykke tilføj på de forskellige hernede og lægge det ind helt manuelt, hvis det er mere passende, eller hvis man har brug for det af den ene eller den anden årsag. Lige om lidt så kommer den med en liste af forslag. Man kan se, at den begynder at poppe op hernede. Og så kan man ligesom acceptere eller afvise de forskellige forslag. Og så den skriver også vurdere restrisikoen, gennemgår farekilden og risikoen, så det passer sammen. Man kan se, at høj class 11 lige nu til 11, fordi der ligesom ikke er noget på. Her kan man så se, at man har en begrundelse på, personale er eksponeret ved løbende opgaver som overvågning. FR forbliver 4. Denne foranstaltning reducerer, hvor ofte personale skal skifte pallemønster. Det er også det samme. Og så der er ligesom ikke ændret på noget lige på frekvensen. Og severity, den går så fra 4 til 3. Når robotten begrænses i hastighed og moment ved den sidste placering, kan hånd eller fod stadig komme i klemme, men den overførte kraft er lavere. Så kan man trykke acceptere, den vil vi gerne have med, og så kan man ligesom vælge at vrage lidt, ligesom vi har set på de andre punkter også.
Hernede så kommer der noget tekniske beskyttelsesforanstaltninger, noget fast afskærmning, noget bevægelig adgangsafskærmning med lås, den tager vi også med, det vil vi også gerne gøre, og supplerende beskyttelsesforanstaltninger, montere et tydeligt, synligt og let tilgængeligt nødstop, det vil vi også gerne have, installere en låsbar forsyningsadskiller i tak, det vil vi også gerne have. Så kommer brugerinformationen hernede, advarselsmærkning ved indgangen, det vil vi også gerne have, indføre obligatorisk oplæring og autorisation, det vil vi også gerne, vi tager dem alle sammen med, og når man så har gjort det, så har man mulighed for, for eksempel hernede, hvor vi lige havde den her med opsæt advarselsmærkning ved indgangen, der kan man så trykke skilte og fotos her, og så kan man faktisk tilføje piktogrammer direkte inde i programmet, så man ligesom kan sige adgang forbudt, hvis vi lige hurtigt kan få øje på den. Ellers så er der mulighed for at søge. Lige nu der er det på engelsk, når man søger, så skal man skrive den engelske, så medmindre man har koden, men no access, hvor vi skrive, den er der. Så tager vi den med over, og så popper den op her. Og du har selvfølgelig også muligheden for at tilføje et billede, hvis det giver mening. Standarder, der har den allerede kommet med et forslag her til EN619, og det er på baggrund af de harmoniserede standarder, som ligger til frit tilgængelig online. Som liste, vel at mærke, ikke at læse, desværre. Yes, når man så har fået det med, og man har besluttet sig for, at det gør vi, og man er glad og tilfreds med, at man har fået risikoen reduceret tilpas meget, så vi ligesom er kommet ned med 4 på class og ned med 1 på severity, så vi rammer et middelniveau for restrisiko, så kan man markere den som as low as reasonably possible eller up, at det er opnået. Og så kan man se her, hvor langt man ligesom er nået med projektet, hvad man har fået arbejdet med, og i særdeleshed selvfølgelig også, hvad man ikke har fået arbejdet med nu. Her står ingen beskyttelsesforanstaltninger, for eksempel på den her. Man så går ind, og så bliver man ledt over til den specifikke risikonedsættelse for den, man ligesom klikkede på. Oppe i toppen har man også muligheden for at trykke fjern ubrugte elementer. Det kan for eksempel være, hvis ikke man har haft helt overblik over, om man har fået brugt for eksempel life phase eller livsfasen transport eventuelt, og man i sidste ende mener, at det er egentlig også irrelevant, så kan man fjerne de ubrugte elementer ved at klikke her. Når man så er ved at være færdig, så vil man jo gerne have en rapport, og der har vi selvfølgelig rapporten med her, hvor man kan trykke ny klade, og man kan give den en titel, og man kan vælge, om den skal være kompakt eller detaljeret, og hvilket sprog, dansk og engelsk, som det er for nu. Når man så har lavet sin klade, så kommer man ind og kan se det hele her, rapporten. Det hele det vises i sådan et langt flow. Man har muligheden for hernede i hjørnet at trykke på sider, så bliver det vist inddelt i sider, ligesom i en Word-rapport, eller hvad nu det ellers kunne være. Og det rareste, når man lige læser igennem, i hvert fald det at tage den her fortløbende. Man har muligheden for at redigere i tekst. Man kan ikke redigere i systemets tekst, som for eksempel denne her liste, som er VSS-korene, eller EHSR, og andre ting. Men eksempelvis her, hvor man har en beskrivelse af den her fare, der kan man vælge at sige, at det her det er væsentligt at lige få fremhævet det. Så kan man gøre det med fed skrift for eksempel, eller at noget andet skal stå med kursiv, eller hvad det nu kan være. Man kan også ændre farve og skrifttype og andre ting. Når man så ligesom har fået kigget det igennem, så har man også muligheden for at vurdere, om der er noget, der ikke er relevant at få med. Så herude i siden, der har man for eksempel muligheden for at fjerne en fare eller en hazard, hvis ikke at den lige er relevant at få med lige nu i en risikovurderingsrapport. Og der er også nogle andre ting, man kan vælge fra, for eksempel bilag med billeder og risikomatrix, hvis det er nogen, der godt ved, hvordan man skal læse tingene, og det fylder for meget, så kan man ligesom gøre det en lille smule mere kompakt ved at fjerne nogle af de her ting. Det var gennemgangen af Assesc og hvordan man kører hele projektet igennem fra start til slut. Og når man har rettet sin rapport til, så er man ligesom i mål.
Der er selvfølgelig en del review og sådan noget forbundet med risikovurdering, og det er igen rigtig vigtigt at pointere lige her til sidst, at man selvfølgelig selv altid har ansvaret for at sikre, at det, der kommer med, er rigtigt. Det aller vigtigste er jo selvfølgelig, at de tiltag, man skriver, at man gør på en konkret fare, at de også bliver indført i virkeligheden på det konkrete produkt. Tusind tak, fordi I kiggede med, og drik endelig ud til mig, og så lad os tage en snak om, hvis I kan få nytte af det her program. Jeg glæder mig til at snakke med jer. Tak for nu.